Hallo, der står det. Pis. Se, det var bedre. Godmorgen, venner, og velkommen til den her vlog. Klokken er 12, og for mig er det morgen. Okay, Sofie? Av, mine bryster. I dag er det tirsdag. I dag er det tirsdag. Og vi sidder lige her. Klokken er 12, og mig og Sof har siddet herude i flere timer. Jeg har redigeret vloggen, I så i går, og Sofie, hun læser, som hun altid gør. I dag der er Agnete lige kommet meget spontant. Hun er lige trådt ind ad døren, faktisk. Og jeg vil lave kaffe til os i vores mund, fordi det skal man have, når det er klokken er 12. Nå, det der skal ske i dag er, at nu skal jeg drikke kaffe med Agnete Sterndorf Møller. Hej. Efter det, så skal jeg være sammen med Rue. Det skal jeg have kl. 14. Og efter det, skal jeg hjem til min mor og besøge hende i Lystrup. Så det bliver en hygge dag. Og jeg håber, at I vil følge med. Follow me around, da det hedder det. Nogle gange, så ville jeg ønske, man vågnede og lignede en, der havde makeup på. Jeg ville ønske, man vågnede og lignede Mathilde Gøhler. Er du med, hvad hun? Og Sofie ved ikke, hvem Mathilde Gøhler er. Jeg ved ikke, hvad nogen er. Ved du, Mathilde Gøhler? Hvis man ikke ved, Mathilde Gøhler er, hvor man bedre. Ja, så har man boet under en stone. Jeg fik en rismælk til 2 kroner. Ej, alle sammen går i Rema og køber rismælk til 2 kroner. På Vesterbro Torv. Jeg håber bare, at I vil hygge med mig hele dagen lang. Ikke også, Agnete? Jeg har ikke set dig i 11.000 dage. Jeg har lavet skolearbejde. Ja. Sofie, hvad er der sket? Jeg klemte mine fingre i lågen. Den bløder. Ej, kom nu ud, blod. Nej, den blød før. Hej, Agnete. Hej. Sidder du godt der? Vi sidder her. Hold kæft, jeg ligner. Jeg ligner Birgitte. Det gør jeg sgu. Gretchen. Jeg vil gerne takke af for i dag. Tusind tak, fordi I så med. Nu skal jeg hente min cykel. Så er der thumbnail til videoen fra i går. Eller den, I så i går. Hej Marie. Du er meget sløret her i dag. Hej. Ja, hej. Hvad er det for bad nu. Hvorfor føler jeg altid, at jeg filmer, når jeg går i bad? Det er lidt badagtigt. Og jeg er så træt af det her. Nå, men status i hvert fald er, at jeg skal mødes med Rue omkring kl. 14 op i en café, der hedder Åland. Ej, jeg vil faktisk gerne vide noget, nu hvor jeg lige tænker over det. Hvilken vlog, som I har set af mine, har været den bedste overhovedet? Det vil jeg vildt gerne vide. Sådan ikke fordi I skal gå ind og se alle nu, men hvis I lige kan huske en, så skriv lige titlen hernede. Det kunne være ret greeneren at vide nemlig. Og til alle jer, der spørger, Marie, hun skal nok også komme til at vlogge en hel dag. Så ved I det. Fordi der er ret mange, der er sådan, hvornår er det Maries tur? Ses lige, når jeg er kommet ud af badet. Nå, her var duk. Ej, hvor er dog det. Pæn hat. Jeg er travlt nu. Lige nu er klokken 1:30. Jeg skal til at gøre noget med mit lille ansigt. I dag har jeg tænkt mig at bruge min face and body, fordi den har bare ligget i skuffen i 100 år. Så nu bruger vi den. Jeg har ikke mere tilbage af min den her Fit Me, og den er bedst. Nå, i hvert fald, jeg skal til at, det har jeg sagt, jeg skal på Åland med Rue. Hvorfor føler jeg, at den her er lidt for gul til mit ansigt? Måske den er lidt for gammel, faktisk. Og noget andet, I har spurgt om, om jeg har en playliste, fordi at folk kan godt lide den musik, jeg hører i min vlogs. Det har jeg desværre ikke. For det, jeg gør, det er bare at søge. Nogle gange søger jeg bare hits fra 80'erne, og så trykker jeg bare play. For meget af den musik, jeg også hører, den er fra Mattis playliste. Den hedder, jeg mener, den hedder Mattitudens Mix. Jeg føler, jeg er lidt travlt. Men jeg skal også lige nu at uploade den video, som I så i går. Nej, du har rød trøje med. Det har jeg nemlig. Ej, jeg har slet ikke hørt om din date med Basim. Den må jeg ikke sige det? Det er løgn. Jeg skal til afsted nu. Hvorfor holder jeg det bare? Det ved jeg ikke. Hilse Rue. Kiki. Kiki. Er det nok på den? Jeg er lige i gang med at pakke en gave ind til min mor, fordi jeg synes, hun skal have en gave i dag. Ja, lige her. Var det hyggeligt på din date med Casey? Ja, ja. Det er lidt. Gjorde I? Ej, goals for dig. Altså, er jeg fat svag med det her? Nu er jeg på vej ud af døren, ikke Marie? Jo, det ligner jeg også ind der. Lige nu står jeg lige, hvor Rue hun bor. Men jeg fatter faktisk ikke helt, om vi skal mødes her, eller om vi skal mødes på caféen. Så nu har jeg lige skrevet til hende. Og hun svarer mig ikke, så det er super fedt. Og jeg prøver virkelig stadig at øve mig på at blokke med strakt arm. Grænse. Hej Moody! Lifestyle, Rue. De er åbenbart dumme i hovedet. Vi har sat os lige ved siden af et vandfald. Kan I høre det? Nå. Udover det, så er Åland mit liv. Prøv at se, hvor hyggeligt det er. Ja. Jeg skal have nogle grove fritter, hedder de. Og så hedder de en cola. Det havde jeg lyst til i min mund. Det her skriger man over. Men ellers så sidder jeg bare og nyder mine fritter op. Så gør hun det igen. Rue, hun hedder ægte Amalie. Det ved man ikke, tror jeg. Når jeg kalder dig Amalie derhjemme, så er Marie sådan, dem er Amalie. Fuck, en god vinkel. Vi sidder stadig på Åland von Berg.
Hej Marie, jeg er kommet hjem hurtigt. Jeg skal faktisk afsted igen lige om lidt, fordi jeg skal hjem til min mom. Det ved I godt, fordi jeg har sagt 850 gange i den her video. Men jeg er lige i gang med ikke at pakke hendes gave ind. Jeg skal lige skrive et lille kort. Og grunden til, at hun får en gave, der er ikke nogen grund. Det er bare fordi, at det synes jeg er hyg. Og jeg vil hellere give en gave, bare sådan ud i det blå. Jeg er virkelig ikke fan af ønskesedler. En ønskeseddel er en bestillingsliste. Og jeg synes, det er så meget federe at få en gave, når man ikke lige forventer det. Så nu skal jeg hen til bussen, og så skal jeg til GC, aka Gun City, aka Lystrup. Det her ser super dumt ud. Det kan man ikke, kan man? Nej. Er det en plastikpose eller noget eller? Jo, Marie. Kloge. Jeg tager bare en plastik, Lars. Hey, hej Marie. Hej, hej Natasha. God kaffe med Liv. Tak, hils mig. Og hils Liv. I will. Hej. Hej, Mina. Nå, venner. En lille update. Klokken er 17. Jeg har lige stået af bussen. Nu skal jeg hjem til min mam. Og jeg glæder mig faktisk til at se hende. Jeg har ikke set hende i super lang tid. Kagi, er i Lystrup nu. Goals. Og jeg er virkelig sjældent hjemme med min mor. Jeg ved, hvorfor der var noget i min lomme. Hun vil jo meget ikke lukke mig ind. Tine, vind. Sover du? Hvorfor sker det altid i mine vlogs, at folk ikke gider lukke mig ind? Njukst. Altså, er hun nede at skide eller et eller andet? Mors tuten! Hej, mors tuten! Hej, mor! Hej, skat og muser. Skat. Dejligt at se dig, skat. Værsgo. Nej, skat. Hvad er det største for en ting? Hvad er det, mamma? Nej, tak, skat. Jeg har ikke fødselsdag. En lille gave til min dejlige mor, bare fordi jeg elsker. Tusind kys for tutter. Nej, skat. Var I med til at pakke den ind? Ja, okay. Nu kan jeg være med til at pakke den ud igen. Ej, skat, hvad er det? Ej, altså en blød lækker taske til mig. Nej, skat, det er Nunu. Ej, den er lækker. Ja, se her, hej lille hygge ind. Hej. Ej, tusind tak for den. Tusind tak, skat. Nej, tak. Og det var tak, hun sagde. Skål for det. Skål og tusind tak. Vi skal også lige svare på nogle spørgsmål. Far var med i radioen. Ja. Og så vil jeg gerne stille dig nogle spørgsmål, som hende der radioverden stillede. Bare for at se, hvad du svarer. Er du klar på den? Jo. Hun spurgte jo far, men nu spørger jeg dig. Ja. Om du ser mine videoer. Jeg ser dem en gang, men jeg mangler en iPad. Jeg skal simpelthen ud og investere en iPad. Ja. Men jeg ser dem sammen med mormor. Ja, mormor viser. Mormor, ja. Min mormor er den eneste, der ser det hele. Ja. Altså hun ser alt. Så spurgte hun om, hvad du tænker om, hvad jeg laver. Jamen altså, jeg synes jo, det er mega nice. Og især fordi du selv synes, det er mega nice, og jeg kan se, at du bare er glad, så synes jeg, det er fantastisk. Mm. Så er det jo sådan set lige meget, om du er tømmer eller maler, eller sidder ved kassen i Netto. Bare man er glad for det, man laver hver dag. Og så spurgte hun ham også om, hvordan han har det med, at jeg viser så meget af mig selv. Du er bare helt nede på jorden, og du er bare ligesom alle andre, og det er helt okay, og alle går på toilettet, og alle har bumser, og alle har morgenhår. Og det er helt okay, og man, også at man er ked af det en gang imellem, det skal der også være plads til. Det har jeg også set, du har lavet nogle videoer med. Og der er ingen, der er perfekte. Og det er heller ikke lykke at være perfekt. Det er heller ikke lykke at have penge. Det tror jeg heller ikke. Det er det ikke. Nej. Men jeg har et fantastisk liv, selvom jeg ikke er millionær. Okay, helt ærligt, ikke? Ja, helt ærligt. Vil du hellere have, at jeg var ved at tage en uddannelse? Nej, det har jeg slet ingen problem med. Nej, vel? Altså overhovedet ikke. Du er jo ikke boglig. Så hvorfor skulle du sidde på en universitet? Ja. Det er jo helt forkert. Man skal gøre det, man er god til, man skal gøre det, man er glad for, man skal gøre det, der gør en glad. Hvad har du af uddannelse egentlig? 10. klasse, og så hedder det EFG. Og så har jeg en almindelig kontor allround uddannelse. Okay, du har ikke nogen gymnasiel heller? Nej. Ja. Jeg kan sagtens leve alligevel. Ja. Mange af mine venner, de sidder og de studerer jura og sygeplejerske og historie og jeg ved ikke hvad. Og de sidder med fjæset i bog hver dag. Ja. Jeg og kan skal man, være, man skal være der. Man skal ville det. Man skal ville det, og man skal kunne det, og man skal være gear til det. Altså, jeg tænker bare godt, det gør mig. Ja. Læs lige 100 sider i en bog. Ja. Det var det. Ja. Tak for det lille, det var et lille interview her. Kagi. Kagi. Yeah. Lige nu sidder jeg på min mors tv, og jeg er muggen, fordi hvis der er noget, jeg ikke kan tage, det er faktisk det eneste, der kan gøre mig rigtig sur. Det er, når elektronik ikke virker. Og jeg prøver at få hendes tv til at gå på internettet, men der står, det ikke virker, og jeg ved ikke hvorfor, og jeg er så træt af det. Ja, det har virket, det der er irriterende. Spat i numsen. Klokkeopdate er, at den er 17:30, er den ikke det? Eller den er 18:30? Gud! Vi skal til at lave noget mad nu. Vi skal have tacos forresten. Ikke mor? Jo.
kommer. Skal jeg skære noget, Tine Winther Pedersen? Skud til Bettina. Hun kalder dig altid Tine Winther, ved du godt det? Hvorfor? Fordi det hedder du ish. Ja, de, Matti. Skud ud til dig nu. Skud ud til Maria og Sofie lige nu. Bare sådan, hvis man kigger lidt rundt her i hytten, så er det bare skud ud til dem. Kæki, kæki, Nora Kæti. Hun hedder Thomas Helmi til mellemnavn. Næsten. Fordi jeg drikker havremælk, ligesom mig. Kæki. Så er der aftensmad her i butikken. Butikken her i butikken er der nemlig aftensmad nu. Butikken. PT har vi lige spist aftensmad. Det var mega, mega lækkert, mor. Det var du rigtig god til at lave. Du er bedre i køkken, end jeg er nemlig. Mor, jeg er så dårlig til at lave mad. Folk griner af mig, fordi jeg kan ikke finde ud af det. Men nu skal vi over til Benna, der hvor hun træner gymnaster. Det bliver hyg. Og så kan vi lige få en lille gåtur nemlig. Hej hej. Hej hej. Jo, vi afslutter lige nu. Jo, en juice. Så er man i gymnastikhallen. Pep, nogle gode piger, altså de kan springe, kan de. Og hallo, madras. Jeg vil have den her som bed. Der står min mom, nemlig lige her. Hej, mor. Hej, skat. Det her musik er så mig. Det er min kop til DMGP, og man ved det. Ej, de hygger. Jeg vil være med på det her hold. Nu skal vi køre hjem af vores mor, fordi vi bor nemlig begge to inde i Aarhus, nemlig. Ikke også, mor? Tænne vind. Så vi får måtte og sådan noget. Ej, ja, tak. Og kaffe. Kaffe til Miranda? Ja. Det er mig. Jeg bruger også så mange penge på kaffe, fordi jeg har kaffe hele tiden. Jeg er kommet hjem til hytten. Og lige om lidt kommer Barat, fordi han bor her åbenbart. Jeg har åbenbart været på kaffejagt i dag, for jeg har fået en kaffe af min mor. Det var den, I så. Så har jeg også fået min yndlings iskaffe. Den smager pissegodt. Er det ice-vaffe? Og så kommer Barat lige om lidt. Det har jeg sagt. Så gider jeg holde min fede. Ej, du er helt rød. Au, kaks, du stiller dig ovenpå. Nej, det er den der gode igen. Det, fordi... det der, det er hans livret, han æder det. Every time. Sorry. Jeg ligner, hold kæft. Hun ligner en Simone. Nej. Jeg ligner hverken en Katja, eller en Simone, eller en Jennifer, eller en Jessica, eller en... Ja. Yeah. Jeg ved ikke lige, om jeg glemte at sige det, men vi går ud og drikker iskaffe og istag og hygger ude i lounge-sættet. Det er bare lige, hvis hun har glemt at update. Fuck en vinkel. Hello, looking like shit. Klokken 10:30 var mig på ret på vej i Bilka. Jeg bor åbenbart i Bilka i mine vlogs, men jeg elsker dig. Nu sprutter jeg på Maria. Ja, det er en dejlig sprut. Hej, hej Maria. Hej. Sov bedst i test. Ja. Ej, I står godt nok langt nede. Hvorfor skal det være? Hvorfor skal I bo nede i bunden af min taske? Jakst! Oh, she don't see the lights that shine in. Deeper than the eyes can find it. Maybe we're made of blind souls. And you don't have to change a thing. The world could change its heart. No scars to you, beautiful. We're stars and we're beautiful. Det her låser jo. Ej. Hvad sker der for den her bil, bare? Ej. Pas på, du ikke kører ind i nogen. Vi står seriøst i Bilka, og der er ikke et øje. Altså, jeg kan ikke engang se. Jeg kan ikke se et menneske. Kan du se et menneske? Ja. That's so raven! Hej. Undskyld, er du længe til Island? Skal du have den her på til Halloween? Hvad er sådan en... Prøv lige at overveje en vaskekone. Jeg er den her. Jeg ligner en bedstefar. Ej, sød til dig. Nå, det eneste jeg har fundet indtil videre, vi har også kun været her i 5 minutter, det er strømper. 10 par for 50. Det har aldrig været billigere. Velkommen til Natasha Vinds Hall. Det første bare har købt, det er kokosnød. 1. Kokosnød 2. Så har jeg købt et lys. 40 kroner. Det er udendørs, det skal stå på terrassen. Og det er pisse stort, og det holder nok i 15 år. Ish. Så har jeg købt 3 af de her smarte kasser, som I 100% kender. 50 kroner for 3 kasser, og man kunne have fået dem i kæmpe store. Og de skal stå i mit madskab med te og havregryn og sovs og suppe. Og det sidste, jeg har købt. Det er ikke det sidste. Strømper. Nej, næste, jeg har købt, strømper. Og det sidste, jeg har købt, det er et helt almindeligt Starine Light. Jeg elsker stearinlys tændt hele hytten. Tak for det, hej. Tak fordi jeg har set med i dag. Jeg ved godt, at jeg ligner en ostehøvl. Men udover det, så hyg med det og subscribe. Og så husk at følge mig på Insta. Husk at give videoen et like, hvis I kunne lide den.
bare han er sgu game on tilbage på YouTube, så gå lige ind og abonner på ham. Jeg linker hans kanal nedenunder. Han er klar på nye, masse gode videoer. Og ses vi bare i min næste video. Hej hej!